Vi er i fuld gang med casting til fase 4. Vi leder efter det helt unikke barn, der kan noget helt specielt. Bare man kan have noget foran kamera, så kan man blive den næste stjerne i fase 4. Jeg kommer til fase 4 casting, fordi jeg mega gerne vil være skuespiller og med i den nye film. Jeg er ikke rigtig nervøs for at komme ind til casting, da det bare er sådan en sjov ting jo. Jeg kan godt tænke mig at være skuespiller, fordi jeg synes, det er sjovt at spille en anden rolle, end man selv er. Hvis man er den, der vinder rollen til næste fase 4-film, så kommer man jo med i et rigtig stort sæt. Det bliver en rigtig film, man kommer med i med de kendte skuespillere. Det bliver den helt store oplevelse, hvis man kommer med i fase 4. Du. Jeg kunne godt tænke mig at spille med i fase 4, fordi jeg synes, det er nogle rigtig gode skuespillere. Og det vil jeg også gerne selv være. Jeg hedder Jeppe, og grunden til, at jeg godt vil være med i fase 4, det er, fordi jeg har set alle filmene, og jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg er rigtig god til at løbe løbehjul, for det vil være fed ting for mig at gøre i filmen. Den dreng eller pige, vi finder til den næste fase 4-film, får en helt unik rolle. Rollen er ikke skrevet endnu, så uanset om man er høj eller lav, eller rødhåret eller hvidhåret, eller dreng eller pige, så får man sin helt egen rolle i fase 4-filmen. Nu har jeg været til casting, og det var faktisk ikke så slemt, som jeg troede. Lige nu, det håber jeg bare på at komme i filmen. Er du nervøs? Ja, med dig? Lidt. Mig og min storsøster, vi tager ind i dag, fordi det kunne være vildt fedt, hvis vi begge to kom med. Jeg tror, det kunne være rigtig sjovt, hvis vi begge to var med, fordi at så kunne vi sådan gøre det sammen. Ja, så var der heller ikke noget, man sådan rigtig var nervøs for. Vi kaster i dag i Bonbonland, fordi det er åbningsdag. Der er masser af glade børn. Der er fedt, der er gang i den, der er masser af børnefamilier, og jeg er helt sikker på, at næste fase 4-stjerne er at finde i Bonbonland. Altså, jeg har aldrig været til en casting før. Jeg er lidt nervøs, men hvorfor ikke bare prøve det? Det kunne jo være virkelig fedt. Jeg synes selv, jeg er en god skuespiller. Jeg har også gået til drama i mange år, så det er helt perfekt. Jeg vil gerne være med i fase 4, fordi jeg godt vil være med i en af forbryderne. Den bedste fase 4-film, det er den med spøgelser. De bliver helt bange, når spøgelser kommer. Du kan stadig nå at være med i fase 4-castingen. Måske er det dig, der bliver den nye stjerne. Fase 4, vel også til rollen.